Hej og velkommen til. Vi er nu kommet til Waterpunk Studios. I dag er det lørdag den 19. december. Og i dag har vi brugt på at sætte trommesæt op og lave lyd på det. Prøv at komme her og kigge en gang. Det er her magien sker. Det her det skulle forhåbentlig skulle blive godt.